Dette er en tutorial i, hvordan man tegner en kabelstige eller en kabelbakke op ad væggen. Det vil sige en vertikal, specielt i forhold til at få den bukket. Man starter med at vælge sin cable trays. De ligger op under Systems. Vælg med cable tray. Nu bruger vi cable ladder i eksemplet her. Vi husker at sætte den til 0 i middle elevation. Og så er det lidt lige meget, hvad det resterende er, da det som udgangspunkt bare er for at vise, hvordan vi drejer den vertikalt op ad væggen. Vi laver en ny linje. Lad os bare lave den på 2000, for at vi følger hinanden. Så sætter vi en middle elevation til, lad os sige 2500. Så kan vi gå ud i 3D og så sige, det der skal vi ikke bruge, og den der skal vi heller ikke bruge. Vi vil nu gerne have den selvfølgelig ligger fladt op ad væggen, så vi kan markere den hele. Tryk MV eller Move, som også ligger heroppe. Og så vælger vi det øverste punkt, vi bruger midtpunktet af den del, der går opad, og så lægger vi den helt op ad væggen. Så ved vi, den er der. Man kunne også have brugt Align. Når vi så har den her, for at kunne splitte den her, lad os sige, at vi gerne vil have, at den bukker i en højde på 100 eller 1500 mm. For at få det her stykke, det vil sige det her stykke, til at bukke i den højde, så bliver vi nødt til at lave en section først. Så vi trykker på section symbolet heroppe. Den kan også findes under view, og så laver vi section 3 her. Vi går ind i section 3 viewet ved at højreklikke på den og gå ind til go to view, og vi er nu inde på den. For så at lave den her vinkel, så bliver vi nødt til at markere kabelbakken. Derefter trykker vi på split, eller SL kan man også bruge som shortcut, og så splitter du den 2 steder. Så sletter vi de segmenter, der er i midten her, fordi det skal vi nu ikke bruge til noget. Ikke med dem. Den del, der er her nu, den kommer nu til at ligge fladt op ad væggen. Den kan frit tilgængeligt bevæges, trækkes i. Du kan stadig bruge move-funktioner på den. Du kan bruge align og så videre. Det eneste, man ikke må gøre, er, når man har roteret den, hvilket også er en funktion, der fungerer, det er at trække i dem, fordi så forstår den det ikke. Og så ender vi med en kabelbakke, der ligger sådan her, i stedet for at ligge sådan her. Det vil sige, at hvis den her kabelbakke den skal gøres længere, så må man enten lave en detail line, lave den her, og så align den her med den, align den der med den der, og så bliver på den måde få en længere kabelbakke. Eller også kan man gøre det ved blot at klikke på den og ændre tallet her til, lad os sige, at vi gerne vil have den på 1000. Så bliver den 1000. Vi kan nu trække derhen, hvor vi gerne vil have den. Vi vil gerne have den i 1500 meters højde, så vi laver et mål her, så vi kan se, at vi nu har 1684. Det er jo ikke det, vi vil have. Det jeg gjorde der, det var at trykke på DI. De ligger også under Annotate, og man kan trykke på Aligned. Det er den samme funktion, som også står i feltet deroppe. Vi markerer den horisontalt liggende kabelstige og sætter den til 1500 her, fordi det er forbundet af, at vi gerne vil have det. Man kan også bruge middle elevation, men så skal man huske at regne cable tray width fra, som vi ser heroppe. Det vil sige, så skulle der stå 1650 i det her tilfælde. Vi bruger 1500, skriver den her. Forhåbentlig ændrer det tal der, så også til 1650, som rigtigt antaget. Og så det man gør for at få de her to til at slå sig sammen, det er at man trykker op på den, der hedder Trim. Der er ikke et shortcut til den, det vil sige at man trykker på knappen Trim. Så det er meget vigtigt at man vælger den, der ligger horisontalt, før man vælger den, der ligger vertikalt. Så man trykker horisontal med vertikal, og så trykker man vertikal med horisontal. Og så laver den en fitting. Det er ikke den fitting vi umiddelbart vil bruge, så den skal man huske at markere og ændre til den, der er den mere korrekte, da store kabler ikke kan gå i den bukning. Det er således, at man tegner op ad væggen.